Please don't stop the music. Please don't stop the music. Har du hørt, hvem der er slået fri? Nej, hvem dog? Barylerbanden. Nej. Nu må jagten altså gå ind. Prøv at de skal findes. Hvad skulle det være? Skummælk. Skummælk. Jeg vil gerne have en stærk udgave. Sødmælk. Så gerne. Har I lige hørt, hvor mange penge der er i elevbanken på tiden? Hvor mange? Der er vildt mange penge, fordi Christine Stage har indleveret en check for over 1000 kroner. Vi bryder ind i banken i morgen tidlig, inden Lone møder på arbejde. Der er de... Kom, vi må fange dem. Hvad snakkede Barylerbanden egentlig om? Hvad sagde de? De planlægger et bankkup mod elevbanken i morgen tidlig. Vi er der i morgen tidlig før dem. Tak for hjælpen. Er du klar? Ja, hvorfor? For jeg tror, hvis det er dem, der kommer snigende der. Stille. Skal jeg helst være undervandssteg eller opføres undervand? Karen nu, hvem har dynamitstangen? Det har jeg lige her. Pas nu på, når du lægger den. Den kan jo eksplodere. Pas hellere på, for her er vi. Vi skal væk, vi skal væk! Ja, nu har vi dem endelig. Okay, kom her. Liv! Okay, ja, nu er jeg klar. Lidt nu efter, vi bryder ind i banken i morgen. Hold med, det var så dumt. Så. Jeg synes, det var meget godt. Du er fed, eller? Prøv lige at sige noget værd. Prøv lige vent, jeg skal lige synge mit spyt, hvis det gjorde noget. Skal I lige have 2 minutter pause, eller hvad? Det var så pisse afsmægt. Hvem var det, der var, synes jeg? 3, 2, 1. Okay, jeg gider ikke, at det siger. Lidt nu efter. Okay, nu er jeg klar. Kører den bare hele tiden, eller hvad? 3, ja. 3, 2, 1, nu. Lidt nu efter. Jeg prøver virkelig. Jeg synes virkelig ikke, det er sjovt, når du gør den der. Åh, sole mio.
Det er de også optaget. Ja, ja. Ja. Pisse ligeglad, jeg sletter lige om lidt.